Og så boys, og velkommen til. Jeg gider ikke blive kastet ind midt i et spil. Jeg sidder stadigvæk og leger lidt med mit Death Rattle Hunter, som jeg synes er utrolig sjovt. Jeg elsker at spille imod Control med det. Fordi at uanset hvor meget Control kæmper for at fjerne de her minions, så bliver de bare ved med at poppe op igen, fordi der er så meget Death Rattle i dækket. Jeg nyder virkelig at spille med det. Det eneste problem, jeg har med dækket lige pt, det er, at det er utrolig svagt imod aggro, synes jeg. Også mere end det burde være. Det er sådan set et midrange deck, hunter deck, som udnytter Death Rattle. Og det udnytter mange af de sådan ordinære Death Rattle minions, som vi kender det. Og så udnytter det kortet, der hedder Play Dead. Det koster en mana og gør sådan set bare, at du trigger din Death Rattle. Og som I kan se, så har jeg Spirit Singer Umbra. Det gør Death Rattle trigger allerede, når man spiller. Og Death Rattle kort koster to mindre. Det er sådan ren Death Rattle. Og så er der selvfølgelig kort som Savannah High Main og til allersidst Nosoth. Så det er meget grineren. Men jeg har det godt nok hurtigt imod aggro deck, synes jeg. Og jeg har faktisk overvejet at sætte Doomsayer ind, som også struggler imod aggro deck. Jeg har forsøgt at smide en Explosive Trap ind. Faktisk to af dem. For ligesom at få lidt mere chance mod aggro deck. Især Hunter, synes jeg er virkelig hård. Hunter, hvis de lige får adaptet deres minions rigtigt, så dør jeg bare instant nærmest på tur 4-5 stykker. Så jeg har forsøgt at gøre lidt imod aggro. Wow. Men mindre han kan buffe sin minion, så må jeg sige, at Explosive Trap kommer til at være ret effektiv her. Og det er en af de ting, jeg har forsøgt at gøre imod de her aggro deck. Og det må man sige, det er der ren aggro, det her. Det er aggro rogue. Så lad os bare se, om vi kan begynde at udvikle lidt. Jeg tror faktisk, jeg coiner Play Dead ud. Fordi vi har et 4 drop næste tur, som er Meat Wagon. Det er også ret sjovt kort. Som en minion fra dit deck, som har mindre angreb end den her minion. Og det er rimelig grineren i og med... Ah, det var sådan det der. I og med, den eneste minion, han kan summon, det er... Validated Doomsayer. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det kort, men det er et godt kort. Jeg ved sgu ikke helt, om jeg har lyst til at... Jeg har også lidt lyst til at spille... Deadly Shot, nemlig. Spørgsmålet er, om jeg skal taunt op. Og få nogle trades. Det tror jeg faktisk er bedst. My shield for Argon! Jeg tror, det er bedst at taunt, så vi skal spare på vores OP her. Vi har Deadly Shot og Explosive Trap til næste tur. Jeg så ryger han på 2 HP, hvilket er ret fint. Hvis han tager det trade. Fordi så er han svag over for Explosive Trap. Han dør bare. Så har du 5 mana. Hvad vil du bruge den til? Firefly, som også er svag over for Explosive Trap. This guy's toast. Nice. Okay. Så vi har en rigtig god Explosive Trap her, som jeg tror, vi bare prøver at udnytte simpelthen. Simpelthen. Og så prøver vi at finde et eller andet her. Når Soth plejer jeg altid til, men det er altså lidt for aggressivt. Har vi overhovedet noget, der har været død endnu? Det tror jeg faktisk ikke, vi har, fordi han silenced min... Min eneste Death Rattle, så det dur ikke. Så spørgsmålet er, om vi skal prøve at spille Devil Saw Egg. Eller måske den her, eller er det for meget? Er det for højt? Bum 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 bum. Vi prøver den der. Into the breach! Skal vi lade ham vide, at vi har Explosive Trap? Eller bum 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 bum. Into the breach! Ja, det gør ikke noget, han ved det. Det gør ingenting. Men vi får nok ikke et frit board næste tur. Og buffer han endda også en minion nu? Nej, han returner. Okay. Der er spørgsmål, om vi skulle have. Ja, han ved det godt. Måske vi ikke skulle have lavet ham vide det. Åh gud. Godt, vi har Deadly Shot. Hold da op, hvor jeg er glad for, at vi har Deadly Shot.
tror jeg bliver nødt til at spille den, når det gør ondt i mit hjerte at spille den her, uden at have en death rattle trigger, så bliver vi nok nødt til det, fordi det er bare fight for the board, og hvis han får boardet, så har vi bare tabt. Og jeg er virkelig glad for, at vi havde deadly shot til hans bitter tide hydra. Ellers så havde det været game. Det var en svag tur. Meget, meget godt for os. Vi kan ikke spille to minions her, desværre. Spørgsmålet er, om vi skal prøve at spille den her. Oh, ej, jeg failede! De fik jo så meget rabat, jeg kunne spille hende af dem. Ej, det var dumt. Det var meget dumt. Nå, vi har ikke spillet to af dem næste tur, hvis jeg har lyst. Kæft, det er et misplay, jeg lavede der. Jeg skulle have spillet midwagon. Okay, men vi er inde i midgamet nu. Det er rigtig godt for mig. Jeg er endda mere liv, end han har. Okay. Hvad sker der her? Jeg ved ikke helt, hvad han er ude på her. Men hvis han venter på, at jeg overcommitter til boardet, det har jeg egentlig ikke noget imod, fordi death rattle gør jo netop, at jeg får en masse på boardet igen. Så ved man så... Okay. Han ventede på, at han havde noget brugbart og silence. Fair nok. Fair nok. Han slår hårdt den der, og den kan jeg faktisk ikke gøre noget ved. Overhovedet. Spørgsmålet er, om jeg skal trade dem her ind. Så er jeg bare svag over for, men han har ikke noget board clear. Det har Rose generelt ikke. Ja, tak. Ja, nu bliver det spændende at se, hvad han gør her. Nu kan man sige, nu ville jeg gerne have haft Nosoth, men hvis jeg havde taget Nosoth, så havde jeg ikke fået alt det value ud af ham her, som jeg har fået. Jeg har fået virkelig meget value ud af ham. Nej. Bone mare, du. En bone mare. Wow, og så går du vel face nu, går jeg ud fra. Nej, du vil lige have ham der væk. Det er en god idé. Du burde angribe ham der i hvert fald, så du slipper for at trade 7-7 senere. Ja, det er et godt trade. Det er et rigtig godt trade. Damn. Det er et meget godt trade. Faktisk også et trade, der nok gør, at jeg kommer til at tabe det her. Satans også. Double bone mare, det er bare så stærkt det kort. Jeg skulle have trukket en deadly shot mere. Hvad er han nu? Han har 14, han har 17 der. Plus det løs. Ja. En Defender of Argus ville virkelig også være lækkert. Til gengæld, han har silenced to af mine death rattle abilities med en spellbreaker, som han har bounced op igen. Det er altså også noget, der gør, han kommer foran. Og så bouncer han bone mare. Wow. Så skal... Lige siger han... Yes, lige siger han bone mare. Hans anden bone mare. Og så er den endnu mere svag over for deadly shot. Åh, det er da det, vi skal egentlig ikke glæde for. Okay. Vi har tabt den her nu. Men ja. Desværre. We lost that one. Bone mare er bare et vanvittigt kort. Og overvejer nærmest at køre silence bare på grund af det. Fordi det bare er så vanvittigt. Deadly shot er til gengæld rigtig god imod det. Jeg kørte dobbelt deadly shot. Så jeg har da taget mine forholdsregler. Explosive trap gjorde det rigtig godt i det deck her. Jeg kan ikke lige kindly grandmother, fordi det er et beast. Vi har ikke rigtig brug for at samle nogle af de her svage beasts. Med deaths, med de her bowmen. De skal helst bare samle en stor beast. Men hvad gør vi lige for at overleve? Control. Jeg har virkelig overvejet at spille Doomsayer. Men på den anden side, det dur ikke med Meatwagon, for så kan den som en Doomsayers også. Og ikke de rigtige Doomsayer her, men de forkerte Doomsayers. Så hvad gør jeg? Hvis i båden jeg vinder på et Death Rattle, men jeg har rigeligt Death Rattle, så måske jeg kunne skære lidt ned.
på min win. Måske jeg kunne skære en explosive trap væk. Jeg ved ikke lige hvad det kunne være. Men et eller andet 2-drop tænker jeg i hvert fald, som gør, at jeg har noget lavt på tur 2 udover explosive trap, som gør, at jeg ikke bare sådan smider en tur væk. Ancient Watcher måske? Nej, jeg har kun en eller to Defenders of Argus til at taunt ham op. Det er ikke stærkt nok. Alchemist måske kunne være sjov. Dirty Rat kunne også være sjov. Men den er nok for farlig, når jeg kæmper om boardet. Restore 2 health. Taunt. Et eller andet som... Bare et eller andet, der kan holde boardet lidt. Den her kunne faktisk også være en mulighed. Men det er igen, det er et beast, og jeg har ikke lyst til at summon sådan en svag beast. Den her kunne altså også godt være en mulighed. Men jeg tror, vi går med en af Hunter-kortene. Måske faktisk den der Cat-trick kunne være en... Nej. Freezing Trap måske heller ikke. Jeg synes, Explosive Trap er meget god. Så ved jeg sgu ikke lige, hvad ellers vi skal gøre. After your opponent plays a minion, deal 4 damage to it. Jeg ved bare ikke, hvor godt det er i den her meta. Jeg tror faktisk, den der, den har jeg kigget på i lidt tid. Jeg ved ikke, hvorfor den ser så sexet ud for mig, men det gør den. Så den prøver vi. Alright. Jeg synes, vi kan få vundet det her game. Jeg ved ikke, hvorfor den der Venom Strike Trap, den har kigget så frækt på mig. Jeg har kigget mig dybt i øjnene det sidste tid. Jeg synes bare, der er et eller andet. Jeg vil i hvert fald afprøve den. Okay, jeg tror faktisk, jeg beholder Meat Wagon. Explosive Trap er nemlig okay. Desværre så kan Explosive Trap ikke håndtere Man of Worm. Hvilket kan sætte mig så langt tilbage, at det fatter mig slet ikke. Det der godt kan være lidt problemet med Hunter. Måske jeg skulle have sådan noget multishot ind eller sådan noget i stedet. Lidt mere removal. Men det vil selvfølgelig ikke hjælpe min tidligere ture alligevel. Jeg skal have nogle 2-drops. Jeg har kun 3 traps lige nu som 2-drop. Som det eneste. Måske jeg bare skulle smide Mistress og få Mixed Shots ind igen. Som et 1-drop. I don't know. Det er også et godt kort. Jeg tog hende bare ud, fordi jeg hellere ville have 2-drops. Pyros. Så spiller vi Devil Sword 2-3, Meat Wagon 2-4. Og så skal det hele nok gå, håber vi på. I'm sorry, Pyros, but you did. Please ping. Ping mig. Ikke spiller Apprentice. Man of Worm. Okay. Det må han egentlig godt. Kautur at spille Man of Worm på. Fair nok. Ja. Yeah. Jeg har en Spirit Singer Umbra, men den kommer ikke til at overleve uanset. Så der er ingen grund til at sætte på den. Der kommer Apprentice. Det er virkelig fristende. Men jeg venter. Jeg vil virkelig gerne have 5-5'eren. Spørgsmålet er, om jeg bliver punished for det nu. Det gør jeg. Også i den grad. Nu kunne jeg godt bruge en explosive trap mere. Defender for Argus. Jeg kunne faktisk godt finde på at spille den her nu. Skal jeg spille plate? Nej, jeg tror jeg skal beskytte hende. Så vi spiller den der. Jeg har lyst til at spille... Ja. Det gør jeg. Trader her bare, så den ikke bliver større i hvert fald. Okay, det er ganske udmærket. Han fik polymorphet en af mine Devil's Eggs, men vi er godt med igen. Vi er rigtig godt med. Der kommer en 5-5'er på bordet. Og en Doomsayer på bordet, hvis Meat Wagon dør.
fik han lige rabat på en en flame strike. Det kan man ikke sige er dårligt. Hvordan håndterer vi så det her? Okay, lad os se om hun kan overleve den her tur. Hvis ikke, altså der skal frostbolt, ping eller fireball eller sådan et eller andet til her for at clear. Det kunne være fedt, at den får lov til at overleve. Hvis jeg kan få et gratis Death Knight kort, eller endnu bedre, så trækker en Savannah Highman eller en Bowman. Nej, den får et, den får aldrig lov til at overleve. Den er hard taunt, den minion der. Og det er også fair nok. Eksempelvis hvis den her, hvis ikke han har dræbt ham, så kunne den her have triggeret med det samme, hvilket er vanvittigt. Og han har brugt en polymorph, hvilket er lækkert, så han kan ikke polymorph ham der, håber vi. Det kan selvfølgelig godt være, han har trukket en mere. Nice. Det er dårligt for ham. Og her der spiller vi bare... Der var den nye trap. Skal jeg spille Doomsayer eller... Ikke. Jeg tror, vi gør sådan der. I was right all along. Jeg er godt nok bange for, at han... Han kan faktisk ping, trade, og så flame strike. Jeg spiller ikke trappen, fordi jeg er bange for, at han har en flame strike. Den flame strike, han havde, var en, han fik fra hans glyph, så han kan sagtens have en flame strike, hvis ikke flere. Han kan også godt have en blizzard. Så jeg tror, jeg gemmer trappen. Der er ingen grund til, at jeg mister en minion mere. Fordi jeg er ved at løbe lidt tør for kort her. Jeg gad godt trække min Death Knight eventuelt. Lad os se, hvad det bliver til. Okay, den vil han absolut ikke have frem. Vil det sige, at jeg får lov til at trade den her? Det gør det. Jeg får lov til at fjerne Divine Shield her, det er da meget lækkert. I was right all along. Og det er så lidt ærgerligt. Det er lidt ærgerligt, at, at det så har været lidt fort dødt. Det irriterer mig lidt. Normalt så ville det jo være 5-5'eren, der kom frem nu. Men nu var det foråret i stedet. Spørgsmålet om jeg så skulle spille den bare ham der. Men muligheden for at få en 5-5'er var altså bare bedre, synes jeg. Nå, kommer flamestriken så? Det gør den ikke, han leder. Okay. Så han har ikke en board clear. Frostbolt trak han der. Ikke et sheep mere. Tak. Mange tak. Det er game. Det er fandme et sjovt deck. Tusind tak fordi I så med, og vi ses forhåbentlig i den næste video.